De seks basale øvelser, som vi altid laver, dem skal I ikke forveksle med vores 10 grundregler, fordi det er ikke det samme. 10 grundregler, det er et spørgsmål om, at, hvad det er, der skal være til stede i træningen. De seks træningsøvelser, det er vanvittigt vigtige. De er alfa og omega om, hvad det er, hvordan at jeg får hunde til at være rolige, hvordan I kan få hundene til at være rolige. Og til jer, der allerede er inde i vores VIP Academy, vil jeg godt fortælle jer med det samme, at prøv at høre her, de næste seks videoer, I skal se en video om hver, der skal I se rigtig godt efter, I skal høre rigtig godt efter. Er der noget, I er i tvivl om, så spole tilbage, og de skal sidde så skarpt, så hvis jeres partner derhjemme vækker jer midt om natten og siger øvelse 4, bang, så gør I det, og så gør hunden det også. Så stærkt skal det egentlig sidde i hunden, og det kræver selvfølgelig mere end en uges arbejde, det er klart. Det kræver, at det er, at det er erfaring til jer, det er erfaring til hunden. Det er vanvittigt vigtigt, at det er, at de bare sidder der. Fordi sidder de der, så kan I kommunikere sammen. Hun sidder jo nu hernede, lille Wendy. Hun er kun 13 uger nu. Jeg kan lige give hende en godbid. I håb om, at det er, at hvis jeg nu sætter mig her, siger hun, så lige så stille og roligt, så plejer jeg at få en godbid. Det er sådan en lille forhåbning, hun har, ikke? Og så kigger hun op på mig. Værsgo. Og det er hende, jeg godt vil vise de her seks øvelser med fra valp af. Fordi det er jo valpetræning, at vi er i gang med og skal vise inde på det her VIP nu her. Og det er Wendy, vi gør det med. De seks øvelser kan jeg godt forklare, hvad det er for seks øvelser. Det er en, altså øvelse 1, der er det, at hunden skal kunne sidde ved siden af os og lave ingenting. Og ja, det kræver mange kopper kaffe. Jeg har drukket rigtig, rigtig mange kopper kaffe med en hund. Siddende ved siden af mig og lave ingenting. Og det skal den forstå. Det ser I, hvordan jeg egentlig gør og forklarer om. Øvelse 2, det er en target. Det er super simpelt, hvor der er, at hunden trykker på vores hånd og de her ting. Og det target, det bruger vi til alt. Vi bruger det til alt, til indkald, til at hunden går pænt, hvad som helst. At den skal hen og røre ved et træ, hvad som helst. Øvelse 3, det er en kontaktøvelse, hvor det er, at hunden skal fravælge noget andet og tilvælge dig. Altså kigge dig op i øjnene. Og øvelse 4 er den sværeste øvelse af dem alle sammen. Og når jeg siger den sværeste, så er det fordi, at det er den eneste øvelse, at vi er i bevægelse i. De andre står vi stille. De andre fem, der står vi faktisk stille. Altså hunden står stille. Og hvordan kan den lære at gå pænt ved at stå stille i fem øvelser, og kun en, der bevæger sig? Ja, det kan de altså. Det har vi kommet frem til, at det kan de godt, at gå hurtigt ved at forstå det. Men øvelse 4, der er det altså, at hunden den skal følge efter dig. Det vil sige, at den skal altså ikke gå foran dig. Den skal gå ved siden af dig. Den skal stoppe, når du stopper, og alle de her ting. Så det er øvelse 4. Og øvelse 5, det er nej-øvelsen, hvor det er, at det kan betale sig at få et nej. Pludselig, så I skal huske på, at ordet nej kan jo godt associere til noget negativt. Men det er bare, fordi vi siger, at ja er noget positivt. Så ja er positivt, og nej er negativt. Men hvis vi nu kan sætte os ned og lave en øvelse, der hedder, at det er, at få et nej kan betale sig, og man får en godbid for det, så er det fantastisk. Så er det jo bare et ord. Så kunne vi lige godt have sagt lavkage. Det er bare lige for at få den på plads. Og øvelse 6, det er en bli. Nu skal man sige, jamen der mangler en hel masse øvelser, Henrik. Der mangler indkald og alle mulige andre ting. Dem har du ikke med i de seks grundøvelser. Nej, det har jeg ikke. Fordi det er sådan nogle sidegevinster, der kommer. Det er sådan noget, der kommer gratis. Jeg vil ikke sige, det kommer gratis, men det kommer af sig selv, at det er, at hunden tilvælger dig og kommer hen til dig, fordi det kan betale sig, altså ligesom hun gør. Nu så sætter hun sig ned, Wendy, foran mig. Hun lavede lige noget andet og gik hen, og så sætter hun sig hen foran mig. Altså, jeg har ikke kaldt på hende, så det er jo ikke et rigtig slags indkald, men det kan altså betale sig for hunden altid at være i vores nærvær på en eller anden vis. Så det er de seks øvelser. Så jer, der ikke er medlem endnu, det er det, som I også skal se alt efter, hvor I er henne med jeres hund, om I har en hund, der ikke kan, altså, du ved, eller om I har en valp, hvor I gerne vil gøre det fra starten af. Det, vi skal til at filme nu og vise nu i de næste seks øvelser, det er, at Wendy er nu 13 uger, og så skal vi vise, hvordan er vi egentlig lærer hende de her seks øvelser. Vi har jo selvfølgelig trænet nogle andre ting, men hendes hjernekapacitetsmæssigt kan vi ikke starte før nu, fordi hendes hjerne er ikke klar før nu, og det er den. Den er klar nu til at forstå de her forskellige ting. Fordi at vi, ikke fordi vi har gået og lavet de andre ting, men at det, at vi også har lavet de andre ting, er med til, at det er at gøre det her meget nemmere. Fordi nogle af øvelserne har vi jo lavet halvt, eller 25%, altså sådan bare på en anden sjov måde, så at hunden sætter sig ned og siger, hey, det der, det ligner noget, jeg kender. Så se nu godt efter,
på de næste 6 videoer, som der ligger inde i de her øvelse 1, 2, 3, 4, 5, 6, de er alfa omega til, at du kan kommunikere med din hund, og du kan tale hundsk. Det er jo ikke et spørgsmål om, at vi taler sammen, men vi viser, hvordan vi gør, og hunden kan hop, skat, der er langt op, var. Ja, så fandt du lige, hvor den var henne, den her godbidspose, var. Det gjorde du. Den var her, skat. Så følg godt med og se de her 6 videoer, blandt andet, som vi viser. I kan jo blandt andet også følge hende her i de næste 2 år, eller i 2 år. Hvordan, hvor det er, vi kommer hen med hende som en fantastisk familiehund med ro på. Ikke? Så god træning til jer derude.